Yes. Mine damer og herrer, det som I har gået og ventet på i et helt år, det sker lige nu. Det er tid til årets udgave af P3 Guld. Om et lille bitte øjeblik, så vil jeg invitere jer indenfor i koncertsalen her i det smukke gamle radiohus, hvor jeg har legnet et kæmpe show op til jer. Det er live. Det er top professionelt. 11 bands. Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der? Fortæl mig, hvad der sker. Ja. Hey, det er propperne. Jeg sagde det jo. For helvede, mand. Hvad har du tænkt, at vi skal gøre? Kør intro. Kør intro. Mine damer og herrer, velkommen til P3 Guld. Tag godt imod aftens vært. Godmorgen P3's Peter Palshøj. Ja, det var så ikke lige den start, man havde forventet sig på årets udgave af P3 Guld. Men jeg kan da se, det i hvert fald ikke er propperne, der er noget galt med, så den kan vi bare sætte ind igen her, stille og roligt. Se her, satan mand. Der er så måske ingen grund til at undersøge mere, når stikket slet ikke er sat i. Der er fandme i den grad ballade med strøm, men så er det jo heldigt, at jeg har rådet lidt med mit sommerhus. Hvad? Hey, Johan. Hej Peter. Du har sgu da problemer til op og begge ører, hva'? Ja, jeg har i den grad. Jeg tænkte på, jeg tror bare, vi er lidt sent på den allerede fra start af, så kan du ikke bare spille i mørke sammen med drengene der? Det kan vi blive nødt til. Prøv lige at fikse det, Peter. Okay. Kan du noget til strøm? Ikke en skid. Jeg skal ikke pille ved det der. Altså det... Tag lykke. Jamen, held og lykke med Peter. Shit. Mine damer og herrer, magtens korridorer. Jeg skal ind til byen og have mig en ny frisyr, og jeg kan love dig for,